Jeg hedder Johanne Ip. Jeg har en bachelor fra Kolding Design School i kommunikationsdesign. Så har jeg en master fra Design for People. Jeg har læst et semester på Design Academy Eindhoven på den linje, der hedder Food Non-Food. Og så har jeg et andet semester på Listhaus Skole på den master, der hedder MA Design Exploration Translation. Jeg vil jo være en designer, som skaber madoplevelser. Og jeg ønsker sådan at videreføre mit projekt i forskellige kontekster. Både i restaurationsbranchen ser jeg et stort potentiale for, at vi ligesom får fokus lidt væk fra tallerkenen og rundt om hele bordet. Derudover så er jeg optaget af, hvordan man skaber fællesskaber, også med andre ting end mad. Men mad har vist sig for mig at være et helt særligt materiale, som man nærmest kan se som socialt lim mellem mennesker. Altså, det har en stor betydning for, hvordan vi er sammen og kan faktisk være sådan relationsskabende. Noget af det, der er særligt fedt ved Kolding Design Skole, det er faktisk, at den ligger i Kolding. Især når man går på bacheloren, så var det for mig som at gå på højskole i 3 år. Jeg var enormt glad for at bo her og have livet sammen med de studerende. Altså, hvis der var en fest, så var vi alle sammen til den fest. Hvis der var tarteletter i kantinen, så kom vi alle sammen ned og spiste tarteletter i kantinen. Så senere i min sådan karriere og i mit arbejde, der har noget af det, jeg har været rigtig glad for, er, at de har givet mig lov til at være mig. Altså, jeg har haft nogle ønsker om sådan at udforske nogle, ja, blandt andet feltet food design. Og det er ligesom om, at det er der bare blevet sagt ja til. Altså, jeg har fået lov at læse et semester på Design Academy Eindhoven på Food Non-Food, som jo er en linje, der beskæftiger sig kun med food design. Sådan en linje har vi ikke i Danmark, og derfor så sagde de ja til, at det måtte jeg godt gøre. Det har jo haft betydning for, at der er kommet den designer ud af det, som jeg også er i dag. Så synes jeg, at der er sådan meget familiært på Kolding Design Skole. At vi ligesom, altså hvis jeg støder ind i en fra Kolding Design Skole i København, så siger vi hej, fordi vi har det til fælles, at vi har gået på Kolding Design Skole. Og det synes jeg er unikt for skolen.